Hej alle sammen, jeg hedder June, og i dag der skal vi læse sjove vers og se, om I kan gætte, hvad for nogle vilde dyr, der gemmer sig bag ved lågerne. Min næse er lang og kan nå mine fødder, når jeg samler blade og frugter og nødder. Min krop er så stor, at jeg spiser konstant. Hvem er jeg? Ja, nemlig en stor elefant. Jeg ligner dig meget, du stammer fra mig. Jeg elsker bananer og masser af leg. Jeg svinger i træer og kan pjatte og danse. Hvem er jeg? Ja, nemlig, jeg er en chimpanse. Min mund er enorm og har knivskarpe tænder. Men jeg spiser tit bare fisk eller ender. Dog kunne jeg sluge en mand, hvis jeg ville. Hvem er jeg? Ja, nemlig en lang krokodille. Min krop, den er stærk, men jeg virker ret sød. Jeg bærer en pels, der er dejlig og blød. Som sovedyr bor jeg hos mange små børn. Hvem er jeg? Ja, nemlig, jeg er jo en bjørn. De øverste blade, dem tygger jeg på. Fra grene, som andre dyr ikke kan nå. Når folk ser min hals, bliver de altid lidt paf. Hvem er jeg? Ja, nemlig, jeg er en giraf. Min krop er orange og striberne sorte. Jeg lever af krybdyr og vildsvin og hjorte. Jeg jager og slås som den farligste kriger. Hvem er jeg? Ja, nemlig. Jeg er jo en tiger. Jeg ejer den flotteste stribede krop. Så snart jeg er født, kan jeg rejse mig op. Og finde en højde, jeg bedre kan se fra. Hvem er jeg? Ja, nemlig. Jeg er jo en zebra. Jeg kaldes den største af jordklodens fugle. Men hvis jeg vil flyve, så får jeg en bule. Til gengæld så løber jeg stærk som en bus. Hvem er jeg? Ja, nemlig. Jeg er jo en strus. Det var de sjove vers, vi skulle høre i dag. Vi ses!